at gå på vandets fodboldlinje, der er det vigtigt, at man vil fodbold 100%, fordi så bliver det fedest for dig og dine trænere, også dine holdkammerater. Det er rigtig vigtigt at have et godt fællesskab på fodboldlinjen, fordi så glæder man sig også mere til at komme til træningerne, og så er det også vigtigt, at man kender hinanden godt, når vi skal spille kamp. Og man får også mange nye venner af at spille fodbold. Vi har også prøvet at gøre mange ting for at styrke fællesskabet. For eksempel så var vi i starten, der var vi alle sammen ude at spille fodboldgolf. På fodboldlinjen, der lærer vi at, ja, selvfølgelig at spille fodbold, men også at udvikle os som et hold. At man er et hold og ikke bare individuelt på en fodboldbane. Og så lærer vi også meget individuelt med boldteknik og boldkontrol og taktisk også. Vi har meget taktisk træning. Og så lærer vi også at blive træner. Altså sådan, så vi skal lære, hvordan det er at træne andre. Og også at tage ansvar på en fodboldbane. Altså, at man er en del af holdet, og at alle er med. Ja, en god holdspiller. Når vi er ude til vores stævner, så er det rigtig fedt at kunne mærke opbakningen fra de andre linjer, som også er med og bakker os op, når vi spiller. Man giver den sådan lidt mere ekstra gas, og så når vi møder de andre efterskoler, så er det også ofte, at man kender nogen, og det er også bare rigtig hyggeligt, og man oplever den der efterskoleånd, der er i stævner. Ja, så vi får jo en masse ved husetture. Og træningskampe, som det kan også sagtens arrangeres. Både spille mod klubber, men også andre efterskoler. Så er det også sådan, når vi er ude til stævnerne, så får vi jo masse dejlige mad fra køkkenet. Så. Til en almindelig træning, der starter vi så med at spille i firkant, og så løber vi en omgang på banen. Ja, og så efter vi har løbet, så laver vi noget med nogle tekniske færdigheder og noget taktisk spil. Og så skal vi lave nogle øvelser, som vi så skal bruge af i kampen. Ja, også fire. Vi starter også bare med at løbe lidt eller lave noget småspil til opvarmning. Og så laver vi nogle forskellige øvelser, måske med noget teknik og boldkontrol. Og så spiller vi kamp til sidst, tit, hvor vi så skal have fokus på det, vi har lavet i løbet af træningen. Ja, altså de krav, der sådan er på fodboldlinjen, det er jo sådan, altså der er jo sådan ikke rigtig nogen krav. Der er selvfølgelig plads til alle og alle niveauer. Og det synes jeg er en dejlig ting også, fordi så har man sådan plads til at være der. Særligt med fodboldlinjen, det synes vi helt klart, det er det fællesskab, vi har. Både drengene for sig og pigerne for sig, men også når vi er sammen, alle sammen. Og så alle de oplevelser og ture, vi har ud af huset, det styrker virkelig fællesskabet på linjen.